Når vi har dag, er det fordi, at vi er på den side af jorden, der vender ind mod solen. Når det er nat derimod, er det fordi, vi er på den side af jorden, som vender væk fra solen. Og det her tager omkring 24 timer for jorden og roterer omkring sin egen akse. Grunden til, at solen står op og går ned igen, er på grund af jordens rotation omkring solen. Dag og nat er ikke lige lange, og det er fordi, at jordens hældning har en betydning for længden på dag og nat. Om vinteren hælder jorden ud fra solen, hvorimod kloden hælder ind mod solen om sommeren. Eftersom vi bor i Danmark, som ligger på den nordlige halvkugle, har vi kortere dage om vinteren, fordi solen kun rammer den øverste del, nemlig horisonten. En dag afhænger meget af, hvor man befinder sig. Så hvis man er et sted, hvor der er midnatssol, så vil dagen vare 24 timer. Hvorimod, at hvis man er i Danmark, så er den længste dag på året 17,5 time. Man kan opleve midnatssol på polarcirklen på f.eks. Grønland. Her er solen har i 24 timer og skinner døgnet rundt. Og det gør den på grund af jordens hældning på 23 grader. Polarcirkel, det er de to breddekredse på jorden. Der er den nordlige polarcirkel, og der er den sydlige polarcirkel. På disse to steder kan man finde midnatssol. Zenit er, når solen er lodret over ens selv. Altså hvis man står lige under solen, kan det resultere i, at man ikke har nogen skygge, og det sker på ækvator. På den nordlige halvkugle ser man solen stå op i øst, bevæge sig hen over den sydlige himmel og gå ned i vest. Det samme ser man på den sydlige halvkugle, bare fra en anden vinkel.